vinddrevne motorkøretøj. Hvad? Det er håndsvingspedal og vinddrevne motorkøretøj. Det lyder da interessant. Hvor kan man købe sådan et? Ingen steder, frue. Det er netop sagen. Men det hele er skrevet ned. Køretøjet bevæger sig ved den kraft, som man ved flittig brug af håndsving og pedaler bruger ned ad bakke. Kraften ophobes i en motor, som bruges op ad bakke. På lige vej bruger man og anvender storsejlet. Og det har de selv fundet på? Ja, og jeg har ventet på at realisere min opfindelse i 24 år. Allerede som 9-årig spinkede og sparrede jeg,